Game started. Ja, den er god nok. Og der kommer en correct. Hun kan give sig selv en fødselsdagsgave med en sejr over Stosur. Det ser vi, hvorfor hun holder sig væk fra baghånden. Den er og hun går baghånden fra Stosur ned på baglinjen, og så skifter hun altså gear her. Akilleshæl. Game, Azarenka. Så er det godt spillet, altså. 30 all. Ja. Hun er heldig der, Azarenka. Game, Azarenka. Og det er med. Slår. Game, Stosur. Stosur er tilbage. Open Series. Kun i første parti har han altså virkelig fået sat den gode server. Her dog en, som han følger godt op på. Nej! Hvorfor slår hun den ikke den anden vej? Oh ja. På dem. Der fik hun. Ja. Og han kan glæde sig over breakbolt. Der rammer hun med kanten og heldig. Nej, stop. Hun får ny ammunition at gøre det med. Nye bolde. Hun løber også godt, bevæger sig flot her. Game, first set, Azarenka. Osa. Der var først sættet altså hjemme. Det er et super sæt. Left. Det er en flot vinkel, hun får fundet der. Og går nu den her, så han kan nej. Den sætter hun. Ja. Og hvad så, Azarenka? Kan du afgøre den i hjertegaven? Det er forskellen på de to spillere i øjeblikket. Azarenka.
En af de flotteste. Og et mere. Nogle flotte foranslag, hun har. Super ting. Og en flot forhånd. Hvor er det smukt. Ja, det er godt spillet. Baghåndssiden sætter en flot retur. Det baghånd har været forrygende hele matchen igennem og er altså også med til at give hende sejren her. Det er en meget flot og overbevisende sejr fra verdensranglistens nummer 18 Victoria Azarenka over nummer 5 Sam Stosur. Sam Stosurs serv blev aldrig det våben, som jeg havde forventet. Og det var til dels Azarenkas fortjeneste. Hun returnerede